Danmark-Kroatien. Kampen om førstepladsen i puljen. Opgørets store betydning sætter sit præg på en kamp, der byder på usædvanligt mange grove frispark og generelt foregår i en ond atmosfære. Heldigvis bliver de voldsomme sammenstød krydret med flot dansk spil. Med ham. Hvem kommer der? Ja! Vindtaget! 1-0 og målscorer. Brian Laudrup. Og Jarni med nummer 3, som er måske den hurtigste og mest kropstærke spiller på det kroatiske hold. Laudrup. Der Fransen ligger der. Laudrup er klar til 1-2. Rasmussen. Skal det være 2-0? Godt gennemspillet. Ja! Fremragende. 1-2 kombination. Og Danmark på 2-0. Og vi er ikke engang nået til pausen endnu. Det er Per Fransen, der viser fremragende spilforståelse. Det er en fantastisk føling med den her bande. Og det er mærke til boldbehandlingen. Rystet overblik, orienteret før målmanden. En lille smule heldigt også, at den lige når at tusse. Ja, det er en kovrestreg. Vi tager også den med. Sådan skal fodbold spilles. Iskoldt og effektivt. Så er det Tobiasen. Ja. Jo, den bliver farlig alligevel. Det er Molder energisk. Ja! Formidabelt. Sådan scorer en vaskeægte angriber. Niklas Molder. Sit andet mål. I VM-kvalifikationsturneringen på noget, der egentlig ligner en chance, der er forpasset. Og 3-0. Det er lige før, vi ikke gider have pause i dag. Det er utroligt. En første halvleg. Der leder tankerne helt tilbage. Til 85. Kampen mod Sovjet. Og igen, der ser vi altså, at nu tre den, mand er det jubels libero, som er fuldstændig væk. Og så må jeg sige, det som ikke er så god til, de her diagonale skud. Sanovic må ikke komme på skudhold. Jarni har lidt for god plads. Det er sin indlæg. Og reduceringsmål.